Hej og velkommen til den her video, hvor vi i dag skal snakke om claybars. Vi skal snakke lidt om, hvad du bruger en claybar til, hvornår du skal bruge den, og så snakker vi også om, hvad findes der af forskellige typer af claybars. Jeg hedder Mathias, og Anders han er bag ved kameraet. Nå Anders, claybars. Hvad siger du, hvis jeg siger en claybar? Jamen altså, så siger jeg, at det er noget, man skal bruge på bilen, efter man har vasket den og gør klar til polering. Ja. Ja. Skal vi ikke lige... Jeg tænker, vi smutter lige op til tavlen, og så tænker jeg, at vi lige starter med at tage en snak omkring, hvad det er, det egentlig claybaren den gør, inden vi kigger på de forskellige muligheder. Yes. Ja. Nå. Mathias, du har tegnet her på tavlen her. Hvor er bilen henne? hvor er bilen henne? Ja. Jamen faktisk hernede, hvor der står klarlagt, jamen, det er det, som vi leger sådan lidt af vores bil. Det her sådan lidt bølget lag, det er det, som vi i det her tilfælde leger af vores klarlagt. Det er jo sådan så, at hvis det er, at vi ønsker at polere vores bil, så ønsker vi, at vores klarlagt, altså overfladen, den er så ren som overhovedet muligt, inden vi begynder at polere på den. Fordi begynder vi at polere på lakken, mens der sidder noget skidt og snavs på overfladen, så får vi et urent resultat, eller vi får et ujævnt resultat. Det skidt og snavs, som der kommer med ind i vores polerpads, jamen det tager vi med rundt. Det kan godt være, at de første par paneler ser super fine ud, når vi polerer dem, men de næste par paneler, det kommer til at ligne leverpostej, fordi vi har alt muligt i vores pads, som vi ikke ønsker, der skal være i. Så det er derfor, at man bruger en claybar. Men jeg prøver at illustrere det lidt her. Heroppe, der har vi alle de her prikker her. Og alle de her prikker her, jamen det illustrerer det her løstsidende skidt og snavs sandkorn, som der kan sidde på overfladen af lakken. Det er jo som oftest noget, som vi kan spule af med vores højtryksrenser. Når vi har spulet det af, så kan vi typisk se, at der sidder sådan en eller anden hinde eller film hen over lakken. Det er også det, som vi kalder for vejfilm. Vejfilm, det er sådan et sammensurium af alt det, som der ligger nede på vejen, som der potentielt kan blive kørt op og bliver kørt op på lakken, det vil sige oliespild, sprinklervæske, nogen, der har tabt et eller andet på vejen, som der bliver kørt op, det er det, som der ligger i den film her. Den film, den kan vi som oftest vaske af lakken, når vi berører overfladen med vores vaskehånd. Så kan du så se her det næste lag hernede, Anders, med de her kruseduller, jeg har tegnet her. Jamen, det er de ting, som vi måske ikke kan vaske af bilen. Det er måske noget af det kan vi måske godt fjerne med kemi. Det vil sige sådan noget som flyverust, tjærepletter, limrester. Det kan være nedfald fra træer, altså harpix. Altså nogle af de her ting her, som der sidder særlig godt fast. Og de her ting her, som der sidder særlig godt fast, jamen den eneste rigtige måde, vi kan fjerne dem 100% på, det er, at vi bruger en claybar eller des lignende. Så det er det, vores claybar kan. Det er netop at fjerne de her partikler, som der sidder dybt nede i lakken. Yes. Nå, nu ved du jo, hvad det er, claybaren eller de her ting her, de kan. Men som du nok kan se, Anders, så har jeg har taget lidt forskellige ting med i dag. Jamen, det kan jeg se. Nogle af jer vil jo nok sige, jamen claybar... Det er sådan en klump ler her. Hvis du prøver at komme lidt tættere på, Anders, så er det også rigtigt nok. Det er sådan en gang polyelastisk ler. Japansk opfindelse faktisk fra 60'erne. Nå, det er også en helt anden historie, som jeg har beskrevet i et produkt, jeg ikke lige kan huske, hvad er. Nå, men det som man gør med de her klæbars her, jamen det er, at man hvad skal man sige, deler dem ud i nogle stykker, og så arbejder med dem på overfladen. Og til det, jamen så bruger man et decideret glidemiddel til at nedsætte friktionen mellem klæbaren og overfladen, og det er primært for at nedsætte risikoen for, at vi ridser den undervejs. Og så kan du se, at jeg har en claybar i hånden her, og så er der nogle andre her også. Og det er fordi, at claybarne i dag, de findes ikke kun i én type. Nu er det her, det er sådan en aggressiv color autoglance, men den findes også i en medium og fin, eller en regulær og fin. Og årsagen til, at de efterhånden også findes i forskellige hårdheder, fordi det er reelt set det er fordi, jamen... Du kan godt have en bil, hvor du har rigtig meget af de her partikler her, som der sidder i.
Og bruger du for eksempel en fin klagebar på det, jamen klagebaren den er dejlig blød, og der er nok også en lav risiko for, at du tilfører lakken lidt mikrorisser, når du bruger den, men den bliver bare meget hurtigere fyldt med de her ting her, hvor at klagebaren jamen, den dels simpelthen tager noget hårdere fat og er noget mere effektiv at bruge. Og så igen, jamen modsat, hvis du har en lak, som der egentlig er forholdsvis fin, jamen så kan man jo vælge den fine klagebar. Og så vil du nok tænke derude, ja, hvad for en skal jeg vælge? Det ved jeg ikke. Altså jeg ved ikke, om der er lidt eller meget snavs eller nedfald, eller hvad vi nu skal kalde det i min lak. Og jamen, så kan man gå med den regulære klagebar. Klagebaren vil jeg nok også sige sådan i forhold til, hvad vi ellers har liggende, det skal jeg nok lige komme til. Klagebaren er nok den mest effektive af det, som jeg har her. Det vil sige, hvis man vil være 100% på, at man får fjernet alt, så er klagebaren den, som der kommer bedst i bund. Modsat, så kan man så også sige, jamen en klagebaren her, den er måske ikke så handy. Og så også igen det her med, hvis man har klippet den ud i nogle stykker og arbejder med, og det hele bliver lidt vådt og fedtet af, at man bruger de her ting her, jamen så hvis man kommer til at tabe den, jamen så skal man faktisk smide den ud, fordi man kan ikke skylle de her ting, som der eventuelt kommer ind i den, det kan man ikke skylle ud af dem. Så det er derfor, man også klipper den op i nogle stykker, det er, at hvis man så taber en tredjedel af den, så har du stadig noget tilbage. Lige præcis. Nu det her, det er en bar på 100 gram, og den vil jeg sige, den kan man da sagtens dele op i en 2 til 4 stykker, alt efter hvor stor en klump du godt kunne tænke dig at arbejde med på bilen. Yes. Men jeg har også nogle andre ting med, Anders. Ja. Jeg ved ikke, hvis du prøver at komme nærmere her en gang, så kan man sige, jamen klæbaren, den er jo lavet ud af sådan en ler. Men jeg har så også nogle andre ting herude, som der ligner noget, som man måske kunne vaske sin bil med på en eller anden måde. Men modsat, hvor at klæbaren er lavet af ler, så de øvrige produkter her, jamen de har sådan en nubret overflade i sådan en særlig type gummi. Og det de gør, jamen det er sådan set nøjagtigt det samme som klæbaren. Bortset fra, du har en overflade her, som der er markant større end klæbaren. Se bare på håndklædet her. Du kan godt se, at hvis vi lige tager og sammenligner klæbaren her, ikke også, ikke? Der er væsentligt mere flade at arbejde med, så man kan sige, at hvis man godt kunne tænke sig at komme hurtigt hen over et overflade, jamen så kommer man altså det hurtigere, hvis man kan lægge hånden sådan her, og så ellers bare arbejde derudad. Og igen, så har vi en noget, som der lidt ligner sådan en vaskehånd, som der har den her samme gummibelægning her på overfladen. Tager den på hånden og arbejder derudad, altså man er rigtig godt fat på den, og igen, der er godt med fart på. Hvis man ikke er så meget til det der med, at man stikker hånden ind i noget, jamen, så kan man også få det som en blok, hvor man simpelthen holder bag på blokken her. Så der kan man også godt buler derudad. Og så er der dem, som der virkelig gerne vil have fart over feltet. Jamen, de kan få den samme type her, blot til at man sætter den på ens dual action polærmaskine. Så man bruger simpelthen sin polærmaskine, sprayer produktet her på overfladen, og så simpelthen kører med maskinen hen over overfladen. Så det er klart nok, jamen lad os sige, at det for en mand måske tager 45 minutter til en time at klæge en hel bil med en klægebar, jamen så kan du måske gøre det med maskinen her på ja, 10 minutter. Så fremdeles, så ligger de andre her sådan lidt imellem. Men det her, det er, hvis det skal gå rigtig, rigtig hurtigt, klægebaren. Hvis det skal være så effektivt som overhovedet muligt. Nå, Mathias, det var dejligt med en teoretisk gennemgang af produkterne her. Ja. Men jeg kan jo godt lide at se, hvad gør man i praksis? Jo, jamen lad os prøve at illustrere det på pladen her. Nu kan vi jo tage klæbaren her. Det, som jeg vil starte med at gøre, hvis det var, at jeg brugte klæbaren, det er jo selvfølgelig, at du sørger for at have vasket din bil. Så grundigt som du nogle gange kan, det er også en rigtig god idé at kemisk at have rengjort den så godt, som du nogle gange kan. Altså, brug en tjærefjerner, brug en flyverustfjerner, og når du så engang har gjort det, jamen, så tager du fat i en af de her medier her. Klæbaren, den her, den gang tyk gummi, og den tager jeg lige, og så deler jeg den op i 4. Det vil sige, at og selvfølgelig an på, hvad du foretrækker igen. Men jeg kan godt lide at arbejde med det i den her størrelse her. Har de ligget koldt, så kan de være lidt stive i det. Men
Har du nogle gange, haft dem liggende inden, lad os sige ved stuetemperatur, inden det er et døgns tid, inden du tager dem i brug, jamen så er de lettere at forme. Det man gør... Former du det? Jamen, jeg former den egentlig sådan ud til sådan en pandekage her, og det er egentlig også igen det der med at få en så stor flade på klagebaren som overhovedet muligt. Det man kan starte med at gøre, det er at bruge klagebaren på sin ruder og glas, for du kan godt se her, når klagebaren den ligger her, efter jeg har foldet den ud her, så er den jo sådan lidt ujævn i overfladen. Så hvis jeg nu kørte den hen over lakken nu her, jamen så vil den kun røre lakken der, hvor toppunkterne er, der hvor den er, grund af at den er lidt ujævn. Og hvis jeg starter med at køre med klagebaren på min ruder og glas, jamen så vil jeg gøre klagebaren flad, sådan så når jeg skulle til at bruge den på lakken, jamen så var jeg sikker på, at den virkede så effektivt som overhovedet muligt. Og man riser ikke glasset ved at køre den på... Nej, det gør du ikke. Glasset er ekstremt hårdt, så det riser du ikke med et klæbarn. Og det er også en rigtig god at bruge klæbarn på glas, yes, eller de øvrige ting her på glas, til at rense glassen godt med. Så tager man ens glidemiddel, i det her tilfælde Looped her, og så sprayer man det ud over overfladen. Og jeg vil sige, her der skal du altså ikke spare på produktet. Brug så meget på produkt, som jeg vil nærmest sige overhovedet muligt. Sørg for, at overfladen den er vedet godt ind i produktet, og så kører du simpelthen klæbaren hen over overfladen her, indtil du kan mærke, at der ikke sidder mere i overfladen. Hvordan mærker man det? Jamen, altså, dels vil du kunne mærke det i klæbaren. Du vil kunne høre, at der ikke kommer nogen lyd frem, når du kører den hen over overfladen. Modsat, hvis der sidder noget i overfladen, så vil du kunne høre, at den sådan, at ligesom om, at du rammer sådan nogle sandkorn, og hvad det nu ellers sidder i overfladen. Så vil der være noget lyd på, men du vil også nemt kunne mærke, lige snart du kører den ind over overfladen, at der sidder noget, og den griber fat i noget. Så hvis vi nu har et eller andet her, der sidder lidt bedre fast, jamen, så kan man lige køre lidt ekstra herover for at få det væk. Så man kan sige, nu her, der kører den jo egentlig lydløst, fordi at der ikke er noget nedfald i den her lige præcis plade, som skal simulere noget lak på bilen. Ja. Og apropos lyd, jamen hvis vi hopper over i handsken her, så kan man så sige, det nævnte jeg ikke før sådan med fordele og ulemper, men handsken her og de øvrige her, de siger altså en lyd selv. Vi kan få det med på kameraet eller mikrofonen. Du kan også sige, at der kommer en lyd, når jeg kører den her handske her over overfladen. Så på den måde, så kan jeg ikke på samme måde høre, om overfladen bliver helt ren. Så der bliver jeg simpelthen nødt til lige at prøve at mærke med min hånd, og så se, om det også er tilfældet. Nu ved jeg jo på den her klæbar, nu kan man sige, nu hvis vi lige... zoomer ind på den nu her, så tager den jo helt ren ud, men, ja, men på en normal lak, der vil der jo komme nogle sorte pletter i og sådan nogle ting der. Hvad gør man så? Det, som du kommer til at samle op inde i selve klæbaren, jamen det vil jo så sidde her. Så lige så snart, du har lært at sige, at du har kørt på en overflade svarende til pladen her, den er godt og vel 60x60 cm, tror jeg. Det kan også godt være, at den er lidt større. Men lige snart du har kørt sådan en pladestørrelse, så kigger du på din klæbar. Er der noget skidt og snavs i den? Så tager du, og så folder du den sammen. Simpelthen strækker den ud, folder den, og så former den til en ny pandekage. Fordi så vil det snavs, som du har samlet op i den, jamen det vil komme ind i klæbaren, og så vil du stå med en frisk, ren side. Når du så har gjort det her tilpas mange gange, så vil du på et tidspunkt nå til et punkt, så lige meget hvor meget du vender og folder klæbaren, så vil den være beskidt. Og så er det simpelthen der, hvor du lægger den til side, og så tager du et frisk stykke og arbejder videre. Det kan også godt være, at du på et tidspunkt, når du har kørt med klæbaren, at den begynder at så nærmest sådan blive porøs, og opløser sig selv, så nærmest smuldrer i det, så er det også fordi, at den er ved at være færdig. Men når de her så slidt op, egentlig lidt den samme måde, den bliver ikke opløst eller noget, men du vil kunne se, når den er blevet brugt meget, meget længe,
og du kører på nogle overflader, hvor du ved, jamen åbenlyst her, der sidder der noget, og du kører hen over det, men der sker ikke rigtig noget. Du får ikke rigtig opsamlet noget, jamen så er det fordi, at den er slidt. Jeg vil sige, du kan ikke visuelt se på den, om den er det eller ej. Mathias, hvad med undervejs med den her? Hvis nu man har kørt et område svarende til pladen, vasker man den så ind imellem, eller kører man bare hele bilen færdig? Jamen, man kører sådan set bare hele bilen rundt, vil jeg sige. Så det er jo sådan, så, at det, som du opsamler, jamen det vil sætte sig. Du kan se, at den har jo noget struktur. Så man kan sige, at den er jo også sådan en. Jeg vil ikke sige, at den er. Altså, klæberen er mere effektiv, men den her struktur her, som der er, jamen det er der, at alt skidt og snavset her, det vil sætte sig ind i, når du bruger det. Yes. Hvad laver du nu her, Mathias? Mm. Jamen, nu tør jeg egentlig lige overfladen af, for lige helt sikre os, at vi har fået, hvad skal man sige, glidemidlet fra klæberen af, og så egentlig forsikre os, at overfladen den er helt ren efterfølgende til det efterfølgende step. Men hvis du prøver en gang at komme nærmere på, ja, så kan jeg lige prøve at sætte lidt lys på pladen. Nu ser nu det her område her, Anders. Det var jo her, hvor vi kørte med klæbarn og klæhandsken. Mm. Og de øvrige flader her rundt om her, men det er faktisk der, hvor at den her sorte plade, lakerede plade her, den har været poleret. Og hvis du sådan panorerer sådan hen over overfladen, jamen så kan du faktisk godt se, at vi har påført pladen nogle ridser i området her. Jamen det kan man sagtens se. Hvorimod er det område herude, hvor der ikke er kørt med klæbaren, den er helt blank. Lige præcis. Så der kommer altså nogle de her mikrorisser, du snakkede om, men som bliver fjernet igen ved polering. Lige præcis. Og det er også simpelthen blot lige for at gøre dig opmærksom på, jamen det er det ikke noget, som du skal gøre, med mindre at du har tænkt dig at bruge noget tid på at også skulle polere din bil bagefter i en eller anden grad. Godt nok, Anders. Så kommer vi rundt om lidt klæbars, lidt ja, forskellige klæmedier. Jeg håber, at dig derude du blev lidt klogere på, hvad der sådan findes. Men også selvfølgelig, hvordan du bruger en klæbar, men også selvfølgelig, hvorfor skal du bruge den og i hvilken sammenhæng. Er du i det mindste tvivl, jamen skriv gerne til os i kommentarfeltet hernede under. Og som sagt, jamen ser du videoen her på YouTube, skal jeg nok lige sørge for, at der er linket til alle produkterne her under vejs. Tak fordi du kiggede med i den her video, og vi ses i den næste. Hej.